Hjertet og dets kredsløb. Hjertet det består af to pumper, som man kan se her, et højre og et venstre. Og de er hver delt op i et forkammer, som man kan se her, og et hjertekammer. Den højre side er den pumpe, som der pumper det iltfattige blod fra kroppen. Man kan se, at det kommer her fra venerne. Og så pumper det ud til lungerne igen, som man kan se her med, at det kommer ind fra kroppen og ud til lungerne. Hvor at det ligesom kan optage noget ilt. Og det kaldes ligesom det lille kredsløb. Den anden pumpe, den venstre, den pumper så det iltede blod, som der kommer fra lungerne her, ud til resten af kroppen. Hvor at det så bliver ledt ud til kapillærerne, hvilket er de her små blodårer, hvor at der nemt kan ske diffusion ud til cellerne, så det ligesom silten kommer ud, hvor det skal være. Og så når de røde blodceller, som ligesom er dem, der transporterer ilten og CO2'en i kroppen, når de så har afgivet ilten ved kapillærerne, så optager de så den CO2, som der er blevet dannet i cellerne ved respirationen, og transporterer det tilbage til lungerne igen, som man kan se her. Og det når de kommer, det iltede blod kommer fra lungerne og ud til resten af kroppen gennem hjertet, det kaldes så det store kredsløb. Og det som der ligesom får hjertet til at pumpe, det er, der er en sinusknude, som der sidder her, som der ligesom giver et aktionspotentiale og får forkammerne til at bevæge sig. Og så det her aktionspotentiale, det når så AV-knuden, som der sidder herovre, som der så får resten af hjertet til at bevæge sig. Yes. Når blodet transporteres rundt i kroppen, så sker det gennem forskellige blodårer med forskellige størrelser og forskellige funktioner. Den største blodåre, den hedder aorta, og det er en arterie, som der går fra det venstre hjertekammer, og så breder det sig ud til resten af kroppen gennem mindre arterier, og så som der så bliver til griner sig ud til mindre arterier igen, som der så breder sig ud igen til arterioler, og så videre til kapillærer, som er de mindste blodårer, og det er her, at der ligesom sker den her diffusion ud til cellerne, fra blodcellerne ud til sådan, kroppen. Og så efter at blodet har været gennem kapillærerne, så kommer det så ud til venerne igen, hvor at det så bliver ført tilbage til højre kammer, forkammer. Og vener, det er de blodårer, som der fører, som altid fører blodet tilbage til hjertet. Så også her, der er lungevenerne, som der ligesom fører blodet fra lungerne tilbage til hjertet. Og så arterierne, det er så de blodårer, som der fører blodet fra hjertet og så ud til kroppen eller lungerne, hvilket det er her i det lille kredsløb. Der er også, udover at der bare er forskellig størrelse på blodårene, så er der også forskelligt tryk, afhængig af hvor i kredsløbet det ligesom er henne.
Man kan se, at her i det lille kredsløb, der er der ikke særlig stort tryk. Der kommer lige noget tryk efter, at blodet kommer ud af det højre hjertekammer, fordi at det ligesom, det er jo en pumpe, som der pumper blodet ud. Og fordi det ikke er et særligt stort kredsløb, så har det ikke brug for særlig meget kraft. Så derfor er der ikke særlig højt tryk på. Og da det heller ikke skal rejse særlig langt, så når trykket heller ikke at falde meget. Det er lidt anderledes i det store kredsløb, da det jo er større, og fordi at hjertet skal kunne pumpe blodet helt ned til fødderne og op til hovedet, og at der stadig skal være en lille smule tryk tilbage til, at blodet kan komme tilbage igen, så er der meget mere tryk på, hvilket man kan se. Og så lige i starten her i arterierne, de største arterier ved aorta, der er der meget tryk på, men når vi kommer hen i de mindre blodårer og kapillærer, der falder trykket ligesom, og man kan virkelig se, at her efter der er sket den her diffusion, og blodet kommer videre til venerne, så falder trykket meget. Og grunden til, at blodet stadig kan komme tilbage til hjertet, selvom at det ligesom har skulle igennem, eller selvom at trykket er faldet meget, det er på grund af de her veneklapper, som der er i venerne, som der ligesom sørger for, at når blodet har passeret dem, så kommer det ikke tilbage igen, så blodet falder ligesom ikke ned igen. Så på den måde, så kan det ligesom bevæge sig op til hjertet igen. Men det sker selvfølgelig ikke lige så hurtigt. Men noget, der hjælper de her veneklapper med at få blodet videre og tilbage til hjertet, det er musklerne. Hvilket er derfor, at hvis vi ikke har bevæget os, eller hvis vi ikke har bevæget os nok, eller bevæget vores muskler, i specielt benene, nok, så har blodet svært ved at komme tilbage op i kroppen, eller op til hjertet, og det er ikke særlig godt. Og så her ved kapillærerne, for at vende lidt tilbage til noget, som jeg allerede har været inde på, så grunden til, at diffusionen sker i kapillærerne, det er fordi, at de er så tynde, så det går hurtigere, og også kapillærerne breder sig over en større overflade, hvilket er meget praktisk, det hele, fordi at det går hurtigere med diffusion, og der er mere, der kan nå at ligesom det breder sig ud til mere, til en større overflade, så der er mere, der kan nå at ligesom komme igennem den her diffusion. Yes, det var det.